Ronny Hermansen, en 3-0 sejr over Marienlyst. Hvad siger du, spilleren fra stationen? En fin holdpræstation, og det var vigtigt, at vi i dag vandt en kamp, hvor i faser vi også kunne slås det hjem. Men jeg synes faktisk også, at vi har vi spiller godt i faser, og de har taget det, vi har snakket om inden kampen, det tog de til sig. Så, og hvad var det? Ja, men det var jo, at vi skulle være skarpe på omstillingen, og vi skulle rundt om deres kanter, og så skulle vi have indlægsspillet på plads. Og det synes jeg, vi lykkes rigtig godt med. Så en stor cadeau til Kim, som har arbejdet stenhårdt med vores standard. Vi ved, at Marienes, de var stærke på det. Vi fik lukket af, og samtidig der fik vi scoret på hjørnespark. Så en stor cadeau til Kim Engstrøm for det store arbejde, han laver her. Christian Sivbæk ligger det første indlæg til Albers og scoring, og scorer selv på frispark. Hvad siger du, hans præstation? Som forventet. Altså, han skal passe sit job. Det er det, han får hårdt sagt sin løn for. Han gjorde det fint, og arbejder nu begge veje, og det er det, han skal putte på sit spil, så er han jo en rigtig dygtig spiller. Så meget tilfreds. Er der andre, du vil fremhæve? Nej, holdet er det vigtigste. Tirsdag gælder det efter Vestjylland i pokalen for at gå grundsted her inden kampen. Ja, altså ny kamp, og der skal vi forberede os, ligesom vi gør til en turneringskamp, og vi glæder os helt vildt til at og skal møde et hold for Superligaen. Så det bliver en stor udfordring for holdet. De sidste 535 minutter i hold 0, det må også glæde dig som træner. Ja, det er jo en del af fodboldspil, at der er nogen, der tror, at det kun handler om at score kassen. Det gør det også, hvis vi scorer mere end de andre. Men alt i alt, så er det jo en god base at kan spille til 0, og det har de gjort rigtig mange gange, så det er positivt. Hvad er hemmeligheden bag, at I spiller til 0? Træning. Og hvad er i træning? Ja, du bliver presset hele tiden i træningen. Det er det, det handler om.